Alex, velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play her. Vi står lige og nyder solopgangen. Jeg har spillet lidt mere herovre. Jeg har myrdet en hel masse af de her zombier, der kommer hernede. Men jeg har ikke fået hverken en gulerod eller en kartoffel endnu. Det er sådan set derfor, jeg står her, for at se, om jeg kan få en af de to ting. Jeg har fået jern et par gange. Og så selvfølgelig en masse rotten flesh. Og jeg har på et tæsk af de små gutter, som vi ikke har... Som vi ikke har en måde at løse endnu. Men altså, det her det er jo ikke en ordentlig mobspawner setup. Det her er en hurtig en. Jeg vil se, om jeg kunne prøve at lave noget anderledes, end det jeg plejer at lave. Men det ser ikke ud, som om vi får den der lige nu. Så jeg tror, jeg vil smutte hjem herfra for nu. Jeg tror ikke, der er mere. Så jeg har fået alt det her rotten flesh. Jeg har fået det der jern. Bare ved at stå her og smadrificere det her. De her tær, når de kommer forbi. Så det var det, vi arbejdede på sidste gang. I dag skal vi lave noget andet. Jeg vil lige tage et par stykker mere og komme op til level 30. Fordi så tror jeg, at vi bliver nødt til at gå ned i bunden af min mineskagt og rent faktisk lede efter nogle diamanter, så jeg kan få lavet et enchantment setup. Det ville være rart, hvis jeg nu kunne få looting på, så er der chancer for, at jeg ville få det her, jeg står og leder efter. Så jeg hopper i min båd lige om lidt, og så sejler vi hjem derover, og så ses vi, når jeg kommer derover. Sådan. Var det nok? En mere. Level 30... Og stadigvæk ingen gulerod eller kartoffel. Oh well. Okay, jeg smutter hjem. Okay, jeg ved ikke med jer, men jeg får stadigvæk en lille smule vertigo og kilden i maven, når jeg hopper ned fra noget højt i Minecraft. Jeg ved ikke, om I har det sådan også, men det får jeg nogle gange. Okay, jeg sejler hjem. Der var en serie, der gør mig opmærksom på, at jeg i sidste afsnit, der viste jer, hvordan man putter glas op over træer, at jeg så satte det forkert, og det er faktisk fordi, at imellem de her træer, der har jeg to blokke sand, og herhen har jeg tre, og det havde jeg ikke taget højde for derop. Så det var der simpelthen en, der spottede. Tusind tak for det. Jeg er glad, når I spotter de her ting her, og sådan siger, hey, du lavede en fejl, fordi du stod og sov lidt i timen der. Det er jeg synes, det er rigtig fedt, at I gider hjælpe på den her måde. Så jeg vil lige fikse det her, fordi det er ikke... Det er ikke sådan, det skal være. Vi skal have den herover i stedet for. Med fakkel der. Den der skal væk. Så kan vi tage det her ned. Yes. Okay. Jeg vil bare lige sige tak, fordi at der var en, der gjorde mig opmærksom på det. Og at de skal selvfølgelig være oven over træerne, før de hjælper de her. Så nu må jeg godt vokse. Tryk. Nå nej, det kan jeg ikke. Ikke vanilla. Godmorgen, gris. Godmorgen. Ja, det er dag igen. Jeg vil lige vise jer den her stonecutter her. End de nye blocks. Jeg tror nok, vi skal lave den sådan her. Yes. Okay, det her er en af de nye blocks, og når du sætter den, vi kan bare prøve at sætte den her om på nu. Så desværre så gør den ikke skade, når man står om på den. Det kunne være fedt nok, fordi det ligner, at den vil gøre ondt at træde på, sådan et metalblad, der snor rundt. Og her kan du så putte ting ind, og så kan du crafte dem direkte om til de ting, du gerne vil have. For eksempel, det her det er almindelig sten. I gamle dage kaldte vi det smooth stone, men det er det ikke længere. Jeg tror nok, vi kan lave smooth stone, hvis jeg ikke husker forkert. Så lige tager det her ud. Så tror jeg nok, vi kan lave smoothstone ved at lade dem der køre, men vi kan smide tingene herind i. For eksempel så kan vi lave slabs, stairs og walls her. Og jeg tror, hvis vi ser, at vi får to, for den skærer den bare midt over med den her maskine her. Og dem her, der får du en til en, i stedet for at hvis du gør det herinde, så bruger du seks af dem her, og så får du fire trapper. Hvorimod hvis du bruger det i den her, så kan du sige 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så vil vi få 6 trapper her, ikke? Så den er bedre at bruge på den måde. Og så tror jeg nok, ja, se her, vi får det her smoothstone, som de rent faktisk hedder nu. Smoothstone, kan vi skære det i stykker? Vi kan lave dem om til half slabs. De hedder bare smoothstone slabs, okay. Men vi kan bruge dem der, og måske bygge et eller andet, fordi jeg godt tænke mig at have en nemmere måde at komme derned på. Men vi skal også først forbi det her obsidian. Jeg ved ikke, om I kan huske, at der er obsidian lige her. Og det gør simpelthen, at jeg ikke kan komme op og ned endnu, hvilket er lidt træls. Så jeg skal ned og have fat i nogle diamanter og lave en hakke, fjerne det der obsidian, og så lave en nemmere måde at komme op og ned af det her på. Så har jeg også, siden sidst, så har jeg undersøgt det her seedlet, altså lige her området, for at se, hvorhen der er slime chunks. Og der er faktisk en stor slime chunk lige her imellem de her to tårne. Okay, der var åbenbart en minecart et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor den er henne. Måske inde i bjerget her, det ved jeg ikke. Men lige her imellem, der er to chunks, som er slime chunks. Så dem skal vi grave ned til på en eller anden måde. Og jeg skal også have lavet en måde at komme fra her, hvor vi er nu, og hele vejen ned til bedrock, og ikke derover.
Så løber derover, så kommer vi langt væk, så det vil sige, at vi er egentlig under jorden, derover bagved, et eller andet sted derover. Okay? Så hvis vi nu laver en måde at komme ned herfra, jeg tror også, at vi simpelthen kan bygge et hus heroppe af en eller anden art, bare et eller andet. Så at lave noget, hvor vi kan komme lige ned her, det tror jeg lige, jeg vil prøve at arbejde lidt på. Så ja, jeg kan smelte nogle flere af de her ting her, det er faktisk meget fedt at prøve nogle af de her nye blokke her, det kan jeg godt lide, og specielt at skabe med stykker. Med den her, det er sjovt at prøve nogle af de nye ting. Yes, jeg vil lige arbejde lidt videre. Jeg vil grave ned. Det jeg snakker om, jeg vil grave tunnel ned til bedrock, så vi hurtigt kan komme op og ned. Og så fandt jeg noget huleværk hernede. Nu skal vi lige se. Det er vigtigt at lyse alting op. Fordi, nu tror jeg, jeg kommer til at kigge på ham. Lad os prøve at se, om vi kan tage ham. Husk, når I slås med Enderman, slå på under knæene. På knæene eller nedad. I skal ikke slå på maven eller på ansigtet. I slå på knæene. Der er meget mindre chance for, at de teleporterer væk, hvis I slår dem på knæene. En enderpearl. Nice. Så ja, husk det. At hvis man kigger på dem, når man slår på dem, så vil de gerne teleportere. Men hvis du bare bliver ved med at kigge sådan godt nedad, så burde de ikke teleportere væk. Nå, jeg tror, der var noget mere herinde. Det er der ikke. Vi skal derop også. Fordi det er vigtigt at få lyst alle de her huler op og sådan noget. Men jeg vil lige tage de her ting, og så søge videre. Se, om man kan komme op igen hernede fra på et tidspunkt. Kan vi vide, hvad der er deroppe? Jeg elsker cave. Jeg kan stadigvæk ikke finde ud hernede fra, fordi jeg ved ikke helt, hvor jeg løber rundt. Jeg løber rundt i de her caves og løser dem op, og så glemmer jeg ligesom at se, hvor jeg er på vej hen. Men jeg vil lige vise noget, som jeg har. Jeg nævner de her ting ofte i mine videoer. Jeg kan ikke huske, når jeg sidst nævnte det her, men det her, det er nogle vigtige ting, når man caver, synes jeg. Hvis I finder en hel masse dirt, altså et område, når I caver hernede omkring, når I er nede på diamantniveau, det vil sige, hvis I er mellem 5 og 15 for eksempel, ikke? Og I caver. Og I finder store områder med blokke, der er hurtige at fjerne, som for eksempel grus og sand og dirt og sådan noget. Hvis jeg har en hurtig skovl eller bare gider at bruge lidt tid på det, så fjern det, fordi nogle gange så kan man bagved finde noget godt. Jeg fandt for eksempel noget lapis. Og bagved det lapis, der er faktisk nogle diamanter herinde. Lad os prøve at se, hvor mange der er. Okay, vi har ikke fortune alt det der endnu, men det her, det er godt. Så skal vi bare samle dem op, i stedet for en flint, måske er okay. Så hvor mange var det? Det var 6 diamanter, det var bare dejligt. Nu skal jeg så bare se, om jeg rent faktisk kan finde ud herfra. Så ja, men det her med, hvis I møder nogle store områder, hvor der er mange blokke, der er hurtige at fjerne, så fjern dem, fordi chancen for, at I finder noget godt bagved, den er rimelig stor. Hvordan i verden kom jeg herned, og hvorfor kan jeg ikke finde ud igen? Jeg kommer aldrig hjem igen. Kommer aldrig hjem. Jeg hader for vildt, og jeg gør det altid. Er det hernede? Hvem ved? Nej, det var her, vi var. Her kan I se? Det her, det er velkommen til mit liv. Rende rundt i de her gange resten af mine dage. Hjælp. Jeg skal en fakkel derovre. Flere fakler! Okay, jeg fandt hjem igen, og fandt ud af, hvor min nedgang her den var. Nu har jeg gravet den mig ned til Y10 her. Vi skal egentlig kun ned til Y11, men vi skal lige 2 blokke op. Og de skal være dødt, fordi jeg skal plante noget på dem her. Jeg skal plante nogle af de her kelp under vandet. Men der er ikke noget vand hernede nu. Og vi skal have vandkildeblokke hele vejen ned. Men det gider jeg ikke gøre. Vi kan gøre noget andet. Vi skal lige op herfra først. Og den måde, du kan komme op på, det er ved at... Du kan svømme op ved hjælp af din spand. Du kan kravle på den her måde. Du skal bare være lidt hurtig på fingrene. Og så kan du simpelthen sætte din vandblok... Sæt den ovenover dig, svøm længere op, sæt den ovenover dig, og så videre, til du kommer hele vejen op. Skal vi lige se. Man skal være lidt hurtig på fingrene her, men det er også okay. Det er godt med nogle udfordringer nogle gange. Nu får vi fjerne alle faklerne hele vejen ned. Det er altså ikke lige noget, jeg gør ved. Sådan. Jeg tror snart, vi er oppe. Kom nu. Vandet skal lige nå ned til os, når vi placerer det. Der er godt nok langt op. Men vi bor jo også på toppen af et bjerg, så det er derfor, der er langt op. Så man... Det her, det er en måde at komme op. Jeg gad ikke lave nogle stiger og tage med hernede. Det kunne selvfølgelig bare have gjort, men så skal jeg fjerne dem igen. Du kan ikke skylle stiger væk med vand. Det kan du med fakler og sådan noget. Så. Kom så. Vi kravler. Og i øvrigt, når I caver, så har jeg altid en spand vand. Og gerne en tom spand også. Fordi hvis I møder for eksempel en lava source, så i stedet for at bare fylde hullet, så plejer jeg at sætte en blok foran den der source blok. Og så... Og så samle lavaen op, hvis jeg kan, i en spand. Fordi på et eller andet tidspunkt får du brug for lava. Altså, det kan du lige så godt indse. Sådan, så kommer vi op. Okay, så har vi en vandkilde, en source der. Så skal vi have en source mere. Hej, gris.
Er den der vokset op? Jeg tror... min inventory er fyldt. Det må jeg lige kigge på bagefter. Så gør vi... Så har vi en vandkilde der, så har vi en der. Så nu de to vandkilder, okay? Så skal vi hele vejen ned igen. Så skal vi have den her med. Så kan vi svømme ned af. Jeg håber ikke, jeg dør, inden vi kommer herned. Det gør jeg faktisk nok, nu jeg tænker over det. Okay, men jeg har en plan. Gør sådan her. Yes, okay, så har vi i hvert fald lige luft hernede. Så kan vi lige fjerne den der. Og nu skal I huske, at nu er det her flydende vand hele vejen op. Okay? Vi lader bare det her være. Så kan vi gøre sådan her. Så jeg bakker og svømmer opad nu, og så placerer jeg de her kelp. Og hvis du placerer en kelpblok inde i en flydende water source, eller en flydende blok, så bliver det til en water source blok. Det vil sige, at jeg slipper for at placere dem hele vejen op. Nu skal jeg ikke dø i 31 levels her, please. Det var mere stressende, end jeg havde lyst til, at det skulle være. Så vi mangler de sidste her. Sådan. Ja. Og så nu, selvom jeg fjerner det her, så vil det her stadigvæk være water source blocks. Det vil sige, at det kelp, eller alle de blokker, der er her, hvis jeg fjerner dem igen, så vil de faktisk flyde op. Og det vil sige, når vi er færdige med at gøre det her, så skal jeg gøre det samme i den anden side. Så svømmer vi helt ned på bunden, og så i den ene side, der sætter vi en magma blok, og i den anden side, der sætter vi en soul sand, og så har vi en op- og ned elevator her. Yes. Så jeg skal lige tømme mine lommer, og så skal jeg af med det her skjold her. Det er virkelig irriterende at rende rundt med. Men det hjælper mod skeletterne, fordi skeletterne, de leder. Yes. Hej gris. Nu skal vi sove. Der var samme vokset en wheat mere. Det var da dejligt. Vi skal nok udvide det der område, faktisk. Jeg skal lave noget ordentligt farm her på et tidspunkt. Det bliver jeg ved med at sige, men vi skal nok komme til det hele. Og vi har fået en af dem her. Woohoo! I gamle dage, der havde de her, de hed pumpkin, og du kan så lave dem om til det her, eller du kan, jeg tror nok, du kan skære i dem med et svær eller med en økse, og så kan du lave det der ansigt i dem. Men nu hedder de bare pumpkin. Det, jeg skal bruge de her to, det er faktisk, fordi vi skal lige se, om vi kan breed dem der. Hov, options, hvad har jeg lavet her? Video settings. Hvor er det henne? Particles. Fordi de fik ikke nogen, ja okay, der kom hjernerne, okay. Fordi jeg bliver faktisk nødt til... Jeg har ikke nogen måde at komme herind på. Så klog er jeg heller ikke, lige så det sig. Nej, vi skal ikke bruge det der. Vi skal bruge øksen. Stå stille, så jeg ikke rammer dine venner. Jeg beklager. Nej, jeg skal ikke have det der ind. Sådan. Joink. Sorry. Jeg skal bruge læder, så vi kan lave en bog, så vi kan lave et enchantment table. Ja, det skal vi gøre lige om lidt. Nu skal jeg have... Jeg har også fået noget kød nu. Nu skal jeg lige have ordnet den her anden side. Vi skal hele vejen ned og sætte de der igen, og så skal jeg installere de her blokke. Vi skal også have noget at holde vand tilbage med dernede. Jeg tror faktisk bare, at jeg laver nogle skilte, og så svømmer ned og lige sætter det op. Men jeg fandt en masse gode ting her, mens jeg var nede og cave. En masse jern. Og vi fik en lille smule lupis her. Og vi fik nogle emeralds fra vores tur tidligere. Jeg kan ikke huske, hvor det var hen. Vi skal lave noget af det her om til papir. Er det ikke noget med, at vi kan lave bambus på en eller anden måde? Hvordan laver vi bambus? Det er pumpkin seeds. Det er fordi, jeg har den der. Hvordan laver jeg mon bambus? Er nogen, der ved det? Det ved jeg ikke. Vi skal i hvert fald bruge noget papir. Og så skal vi lave en af dem her. Fordi dem får vi brug for til at lave en enchantment table. Yes. Små fremskridt. Lidt ad gangen. Det er bare daily. Jeg fikser lige det herovre. Jeg synes hele tiden, du kommer og siger hej. Hej med dig. Jeg tror ikke, han har noget sted at gå hen, ham her. Det er endelig ved at være på tide til, at vi kan gøre det her. Det har jeg glædet mig til i lang tid. Sådan. Fordi dem herovre... Jeg har fået lavet det her... Jeg har fået lavet det her færdigt, så den ene boble eller hvad, så den suger os ned på den her måde. Whee! Okay? Og fordi vi er i en af de her bobblestrømme her, så mister vi ikke luft. I kan se, at vi ikke drukner. Så er det vigtigt, at du holder shift nede her. Og så kommer du ud, så har jeg bare lavet et lille rum her, jeg ved ikke lige, hvad der skal være herinde endnu. Og så kan vi gå ind i den anden, og så bliver vi skudt hele vejen op, og det er hurtigere end en trappe eller en stige, eller hvad man skal sige. Så det ville jeg gerne have lavet, så vi hurtigt kunne komme ned til bedrock. Men nu skal jeg fjerne det her. Det er ikke sjovt at mine med en almindelig hakke, men det her, det har irriteret mig i lang tid. Så nu vil jeg mine alt det her væk, og så kan vi lave et enchantment table, og så kan vi få nogle bare level 1 enchants, det vil gøre en stor forskel. Så vi kan få lidt mere unbreaking på vores ting og sådan noget. Det vil være rigtig fedt. Så jeg fjerner lige det her, og så laver vi et enchantment table. Yeah, baby! Hvad var det, der stod? Ice Bucket Challenge. Den tog jeg aldrig.
Jeg blev foreslået at tage den, men jeg havde ikke lyst til at stå på kamera og hælde vand over mig selv. Det er en anden historie. Ses lige om lidt. Yay. Endelig to af dem her. Sådan, så skal vi have noget loopies. Vi har vores svær, vi har det der. Jeg tror ikke, vi skal enchante andet. Vi skal lige lave en ny hat, så jeg tjekker lige min armor. Så vi kan tage den der væk. Og så skal jeg lige have det her af. Den der gyldne hjelm, den er vist efterhånden ved at have tjent os godt. Den fik vi fra en zombie en af de første dage. Så det var sødt af ham. Lad os se, om den foreslår det nu. Ja. Hvad er det her? Coal, lapis, block of coal. Nej, okay. Den foreslår det her. Yes. Det var den, vi gerne vil have. Den skal stå der for nu, fordi jeg ved ikke hvorfor. Lad os se, hvad vi kan få på den her. Efficiency. Lad os bare tage efficiency, så den ikke varer så længe, eller hvad vi skal sige. Unbreaking, det er fint nok. Den er pænt hurtig. Sharpness, det er glimrende. Blast protection, det er måske okay, hvis vi bliver creepered. Protection, det er godt, bare som standard. Projectile protection 2 mod pile for skeletterne, det er i orden. Kan vi få feather falling her? Vi kan få protection 1, det er også fint nok. Så kan vi lige putte vores nye armor på her. Vi skal også lige have øksen. Hvad kan vi få på den? Efficiency eller breaking, hvad er det her? Det er også bare efficiency 1. Så tager vi den billigste. Hvad kan vi få på den her? Knockback eller unbreaking og sharpness 1. Hvis nu tager den der, så kan vi lægge dem sammen med en sådan en her. Så hvis vi lige laver tre af dem her, sådan, så kan vi nemlig lave en... Hvorfor foreslår den ikke en anvil? Har de lavet opskriften om på en anvil? Nej, hvorfor blev den ikke foreslået? Det ved jeg ikke, det var da weird. Sådan, så kan vi nemlig lægge de her to sammen, og så får vi sharpness 2. Så kan vi den af gange 2. Fordi jeg finder på skøre navn. Sådan, den her golden helmet her, den har tjent os godt. Tak for lån, verden. Blup, ned til David Jones Locker dernede, eller hvem der bor dernede på bunden. Er der andet, vi skal gøre? Vi skal lægge det her jern fra os. 54, det kostede lidt. Men nu har vi lidt bedre udstyr her. Det var rigtig fedt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg render rundt med så meget dirt. Jeg har taget alle mine naturting ud herfra og puttet herover i. Så det er alle mulige naturting. Og så har jeg udforsket, eller udvidet det her en lille smule. Se, det her, det bliver ved med at vokse. Det er godt. Og hvad med dig, lille ven? Er du glad derinde? Vi burde også lave nogle fence gates til det her. Lad os lige putte den her væk. I med dig. Sådan der. På et tidspunkt så vil jeg også lave de der vandelevatorer. Dem vil jeg gøre, så de går helt op på toppen af verden. Fordi når vi nu får en elytra, så kan det være fedt at hoppe ud derfra. Whee! Og så flyve langt væk. Noget andet, jeg lige vil nævne, det er, at her i den her version af Minecraft, det vil sige version 1.14, der er en hel masse fejl. En hel masse alvorlige fejl. Så jeg har faktisk ikke lyst til at udforske et stort område her i nærheden, fordi jeg ved ikke, om terrængenerationen bliver lavet om, eller hvad der kommer til at ske, men der er en masse fejl i 1.14, så jeg har ikke lyst til at få verden til at generere en hel masse. Så vi bliver her, indtil der kommer en ny udgave af Minecraft, altså 1.14.1, og det tror jeg ikke, der kommer til at gå så lang tid. De er godt klar over, at de har virkelig... De har skyndt sig lidt for meget med den her patch her, den her udgave af Minecraft. De har ikke været grundige nok, og der er simpelthen sluppet for mange fejl igennem. I kan bare se den måde, den genererer terræn på. Der er vist nok også, jeg har hørt noget om, der er problemer med End Dragon, altså kampen i The End mod dragen skulle vist være gået i stykker, og en masse andre ting, jeg ikke helt ved. Det er alt sammen, jeg har hørt, de har hørt, vi har hørt osv., men jeg kan i hvert fald mærke, at der er nogle problemer. Så vi bliver her i nærheden her i starten. Nu vil jeg gå i seng, og så skal vi finde på noget andet. Sov godt. Okay, vi er hernede under jorden for enden af vores lille vandfald, vi lavede derhenne. Og jeg har været i gang med at grave en tunnel hen til, hvor jeg ved, der er nogle slime chunks. Så jeg har skrevet ned her, hvor de er. Jeg har testet det. Det er fra 176 til 191. Så hvis vi prøver at tage F3G, så kan vi tage de her frem, og så den her. Så kan vi se, hvis vi går hen til 191, så går vi over en anden chunk. Kan I se, det her, det er en chunk border. Okay, så det her, det er den rigtige chunk på den her led. Hvis vi går herover, så er det den forkerte chunk, fordi den her, den skifter til 191. Og så skulle vi ned til 31 til 0 på den her led. Og for den herfra, der skal vi gå fra 191
til, hvad står der hernede, 176, det er på den her led, men det er ikke før vi kommer længere ned her, så lad os prøve at se. Vi skulle hen til, hvad var det der stod, jeg er virkelig ved dårligt til tal, 191, 176, 0 og 31, så 31, det er lige her. Det her, det er kanten på, hvad hedder den, det her område, hvor de her slimes, de kan spawn. Så skal jeg så bare mine to, se, vi skal ned, ja, fordi vi skal ned til 0 på x-koordinaten her, så jeg skal faktisk mine den her hele vejen ned til 0. Og så har jeg to chunks her, hvor slimes de burde kunne spawn. Jeg vil ligesom ikke kan grave noget af det ud her. Jeg har allerede været i gang med at optage i lang tid, men det er meget hyggeligt. Og jeg ved, at I godt kan lide at se med, og det sætter jeg virkelig stor pris på. Ellers tror jeg ikke, jeg gad at gøre det her. Jo, det tror jeg, jeg gør, fordi jeg elsker spillet. Det er bare mig, der er fjollet hoved. Jeg graver lige lidt her, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fået lavet lidt arbejde. Hvad skal vi gøre af det her lava her? Jeg kan ikke lide at ødelægge lava, det kan jeg virkelig ikke. Men jeg har ikke nok spande til at flytte. Jeg kan vide, hvor dybt det er. Hvis nu du ikke gør herud, og så vi laver en midlertidig sådan en her derinde, og så den der. Se hvor dybt det er. Det er kun en blok dybt, ser det ud til. Ja, okay, men det kan være, at vi kunne gemme det et eller andet sted så. Ellers så tror jeg bare, at jeg hælder vand ud over det. Går det over der? Nej, det stopper lige der. Okay, så tror jeg bare, vi gør sådan her. Selvom det er synd og skam at ødelægge lava. Lava er ikke en uendelig ressource i Minecraft. Der er kun det, der bliver genereret. Selvfølgelig nether er fyldt af det, så der kan man så sige, at du lever nok ikke tør i nether. Men stadigvæk, jeg kan ikke lide at destruere ting i Minecraft. Så jeg miner her. Vi ses lige om lidt. Sådan. Det var det. Det var hele den her chunk. Nu håber jeg, at jeg har gjort det rigtigt. Lad os lige tage de her chunkboard også fra igen. F3 og G. Hvis ikke I kan huske, hvilke nogle knapper I skal trykke på, så kan I trykke på F3 og Q samtidig. Altså F3 plus Q-knappen, ikke? Og hvis I trykker det, så får I den her menu her frem, der forklarer, hvad alle knapperne gør. Okay? F3 og Q. Nu håber jeg, at jeg har gravet den rigtige chunk ud den her gang. Det er jo sket før, at jeg har gravet den forkerte chunk ud, fordi nogle gange så er lidt en hat. Men sådan er det. Der er noget jern her. Joink. Gimme. Redstone, det der lader vi lige sidde lidt for nu. Jeg håber, det her det er den rigtige chunk. Det skulle gerne være herinde, de der rare slimebasser, de skulle kunne spawne. Det får vi se. Jeg tror lige, vi prøver at smutte op med nogle af de her ting. Og så kan jeg lige sige tusind tak til jer, der sidder og kigger med. Og mange tak til jer, der sidste gang skrev grøntsager i beskederne. I kommentarerne på videoen. Det er virkelig glad for. Det er ikke mange, der gider så videoen færdig helt til sidst. Og det er fedt, når jeg gider det. Og specielt, når jeg gider tage tid til at skrive en sød kommentar. Jeg læser alle kommentarerne. Jeg prøver at besvare de fleste af dem. Hvis jeg synes, at jeg har noget at skrive til dem. Altså, der er nogle gange folk, de bliver sådan, hey, han svarede. Hvorfor? Det plejer de ikke at gøre, de der YouTuber. Men jeg prøver at svare på alle mine beskeder. Det ved jeg godt. Håber jeg. Okay, vi har noget mere af det her. Det er fedt. Hvor skal vi gøre det? Vi smider det derind for nu. Vi har en masse redstone også. Det er fedt. Og noget flere af dem her. Se, det her det er lidt ulempe med mig, fordi jeg bliver bare ved med at tage lava med hjem. Okay. Sådan. En vandspand. Vi skal altid have en vandspand på os. Godt. Så vi fik lavet lidt i dag. Jeg har været over og hente nogle træer derovre. Jeg lå tør for det. Vi har været i gang med at grave ned her. Vi har fået lavet den her elevator. Lad os prøve at komme ned og se, om der er noget hernede. Og så vil jeg godt bede om noget, hvis der er nogen af jer, der sidder derude og ser videoerne og synes, det kan være, jeg kan hjælpe ham der, Slice.dk, Alex, manden der med noget. Jeg leder efter en skeleton spawner, fordi jeg kommer til at mangle bones, og en skeleton spawner er den bedste mob spawner at lave om til en XP farm. Du får en masse gode ting, og hvis... What? Det virker! Første forsøg! Ja! Boop. Okay, det her det er rigtig fedt at se, at det virker. Prøv lige at vente. Lad os lige tage den der væk, og så tage... lad os se. Nej, jeg vil forsøge at tage et screenshot. Jeg bruger alt print screen. Så skal vi have mig selv den her vej. Sådan her. Nu skal vi ikke dø. Ikke dø. Hvorfor har jeg kun 16 level? Nå, det er fordi, jeg brugte alle mine levels på enchant. Det er rigtigt. Lad os sige F1. Sådan her. Jeg håber, en af dem blev gode. Au, lad være. Okay, så ja, hvis der er en af jer, der ved, hvor der er en,
en skeletspawner hen på det her map og seed. Jeg plejer at skrive seed i beskrivelsen, eller så er det i hvert fald altid i begyndelsen af serien. Hvis jeg viser jer seed, så vil det altid være i begyndelsen af serien, det første afsnit, hvor jeg opretter verden, vil jeg altid have et seed. Så jeg tror, det var det. Jeg vil afslutte for nu hernede i min fine gang og sige mange tak, fordi du kiggede med. Dig lige der med chipsposen og colaen. Det ved jeg ikke. Det er jeg ligeglad med, hvad du drikker og spiser. Jeg er bare glad for, at du ser med. Tak for det. Så skriv jeres favoritchips i beskrivelsen, og så ses vi alle sammen næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej. Wee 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 wee.